Jeg håber rigtig meget, at du har set den første film og hørt, hvad der blev sagt på den første film. Der er flere film her på denne DVD'er, men de hører alle sammen sammen. Det er alle sammen en del af en hel film. Det er ligesom med et puslespil. Der er flere brikker, der er flere film her, og de skal ses i den rækkefølge, som de nu engang har. Jeg håber, at du vil gøre det, og på denne måde få den rigtige forståelse af klimaet. Vi skal se på en del ting her i denne film, som vi har rørt en lille smule ved i den første. I den første film, der så vi, at der var mange forskellige klimaforskere og andre, som kom med deres bud på klimaet. Og vi så også, at de forskellige var meget, meget uenige. Og derfor er det svært for os at vide, hvem af dem kan vi stole på. Vi så også, at der blev taget rigtig mange forskellige målinger, både af isen og af luften og mange, mange andre ting, for at se, hvilke resultat det gav. Men kan vi stole på disse resultater? Er de ikke blot et resultat af nogle firmaer, nogle lande, nogle organisationer, nogle klimaforskere, som ønsker et ganske bestemt resultat? Og med de muligheder, der er i dag for måleinstrumenter og lignende ting, jamen der kan man jo hurtigt få de resultater, som man gerne vil have. Så det er ikke sikkert. Der er mulighed for, at de rigtige, ja, det er der, bestemt. Og vi kan da også sige, at vi skal have tillid til det. Men jeg kan ikke lade være med at stille det spørgsmål. Penge spiller en utrolig stor rolle, også inden for klimaforskning. Og der er adskillige eksempler på, at forskellige klimaeksperter har kommet med udtalelser, som de har været betalt for at komme med. Hvordan med resultaterne? Er de lige så usikre? Hvad med beregningerne? Alle de beregninger, vi har fået, er de troværdige? Troværdige ud fra hvad? Jamen, kan de tåle en meget grundig undersøgelse? Hvis de var troværdige, hvis de var rigtige, så ville der jo ikke være nogen forskellige meninger om det nu skulle tages på den eller denne måde. Så var det jo ligegyldigt, om det var den ene eller den anden, der tog resultaterne. Jeg vil også henvise til en helt anden ting. Det er, at der er mange, mange tv-udsendelser, der er mange aviser, der skriver om den samme ting, men alligevel kommer der noget forskelligt ud af det. Hvilken en af beretningerne er rigtige? De kan måske have noget sandhed i dem alle sammen. Det kan de her målinger og beregninger også. Men vi kan ikke være sikre. Vi vil altid have en rimelig stor usikkerhed. Vi kan ikke vide, hvilken teori, der er den rigtige. Vi kan ikke vide, hvilken teori, der er den sande eller den falske. Og det er jo det, der stiller os i et dilemma. For hvad er sandt, og hvad er falsk? Hvad kan vi stole på? Hvad skal vi gøre nu? Skal vi bare sige, nå ja, det var så det. Vi må bare gøre det bedste, vi kan ud fra de forudsætninger, vi har. Kære ven, jeg håber, at du har set den første film, og jeg håber, at du er blevet klar over, at om ikke den film, jeg har lavet her, den første film, du har set, at den har gjort det klart for dig, så håber jeg, at du har fulgt så meget med i dagspressen og i fjernsynet og andre steder, at du er klar over, at det er penge, og penge alene, der styrer alle disse ting her. Det er forskellige organisationer,
til dig. Det er forskellige firmaer, det er forskellige lande, som bestemmer, hvad resultatet skal blive. Hvorfor kunne de ikke blive enige her på klimatopmødet? Jamen det var jo fordi, at det var penge, der var spørgsmålet. Jeg gav dig nogle flere eksempler på, hvordan man blot kunne slukke for det lys, som alligevel ikke behøver at brænde, fordi der, bilerne, der kører der, de har jo lys på. Der er ingen grund til at bruge den lys, hvis det virkelig er rigtigt, hvad der bliver sagt med hensyn til klimaforhold. Og det er det spørgsmål, jeg gerne vil have, at du hele tiden skal stille dig selv. Hvad nu, hvis det her det er rigtigt? Hvad nu, hvis vi har set i en helt forkert retning? Hvad nu, hvis de muligheder, vi har undersøgt, har været de forkerte? Måske er der andre muligheder. Måske skal vi til at se i en helt anden retning. Måske er de ting, vi har tænkt på og set på indtil nu, måske ikke de rigtige. Måske er der noget om snakken. Måske har de lidt sandhed i sig alle sammen. Både dem, der taler om ozonlaget, og dem, der taler om skyerne, dem, der taler om eksplosionerne og solvindene og eksplosionerne på solen osv. Og CO2, måske har de en vis grad af sandhed i sig alle sammen, men der er ingen af dem, der har hele sandheden. Og det er den hele sandhed angående klimaet, at jeg gerne vil hjælpe til, at vi kommer frem til. Og jeg tror på, jeg er overbevist om, at vi kan komme frem til den, blot vi ønsker det. Men det kræver, at vi sætter vores penge som en anden prioritet eller tredje prioritet. At vi siger, jamen før vi overhovedet kan begynde at tænke på noget som helst andet, så må vi finde ud af, hvad er årsagen? Hvorfor har vi disse ting? Og derfor så synes jeg, at vi skal prøve at kigge på nogle andre muligheder, fordi de muligheder, vi har set på indtil nu i den første film, de har vist sig at være upålidelige. Kan vi spå om fremtiden? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det kommer an på, hvad man lægger i det. Men der har været mange mennesker i tidens løb, som har forsøgt at spå om fremtiden. Den mest kendte er nok Nostradamus. Han kom på et tidspunkt for rigtig mange år siden med en hel del forudsigelser, og nogle af disse forudsigelser gik der også til dels i opfyldelse, og nogle af dem de gjorde bestemt ikke. Og det viser sig jo nu bagefter, at mange af de forudsigelser, som Nostradamus kom med, han først forudsagde disse ting, efter at det virkelig var sket, ikke? Men alligevel var der mange, der troede på det. Så vi kan sige, at de ting, at Nostradamus han kom frem med, det var ikke særlig pålideligt. Med hensyn til Jules Verne, han har også sagt nogle ting og kommet med nogle ting, som vi kunne godt tage op til efterretning. Men også her, der støder vi imod et problem. Det er ikke alt, der er lige troværdigt. Sol og måne og stjerner har været brugt helt siden skabelsen. Mange, mange tusind år har det været brugt som en klar vejleder for mange mennesker med horoskoper og lignende ting. Og der er rigtig mange mennesker, der tror på horoskoper. Men hvis det er, at horoskoper er så pålidelige, jeg har afprøvet det, fordi jeg vil gerne kende sandheden. Jeg ved ikke, hvor ivrig du er efter at kende sandheden, men jeg ønsker sandheden, uanset konsekvenserne, uanset hvad det end måtte koste. Derfor så har jeg prøvet at gå til fire forskellige personer, som hver for sig påstod, at de var dygtige til at lave horoskoper. Jeg gav disse fire personer nøjagtigt de samme oplysninger om min fødsel, både tidspunkt og sted osv. Jeg fik fire vidt forskellige svar. Det var nok til, at jeg blev overbevist om, at horoskoper, de ikke er pålidelige.
selvfølgelig var der en del ting, som man kunne sige, der var muligvis det samme, men der var rigtig mange ting, der var meget forskellige. De horoskoper, du ser i ugeblad og ugeaviser i dag, jamen det er horoskoper, som er lavet på en så smart og god måde, at de passer faktisk i alle situationer. Prøv en gang at se på horoskoper, og så skriv op. Prøv at tage dit, og se på, hvad der sker i dit liv. Så skriv op, hvad der sker, de forskellige datoer. Lad være med at kigge på nogle horoskoper, og så en uge eller 14 dage efter, så prøv en gang at sammenligne de ting, der er sket i dit liv, med det, der skulle ske efter horoskoperne. Så vil du se, at der er meget stor forskel. Millioner af mennesker tror alligevel på horoskoper. De er ikke mere pålidelige end spåkoner og hekse. Jeg vil ikke anbefale dig at gå til hverken spåkoner eller hekse. Men vi er i en desperat situation. Vi har behov for at få nogle kendsgerninger, nogle virkelig holdepunkter med hensyn til klimaet. Fordi der er en meget, meget stor usikkerhed med hensyn til klimaet. Og jeg er ved at fortvivle. Er der der ikke nogen steder, vi kan få noget hjælp? Er der der ingen steder, hvor vi kan få en pålidelig oplysning om disse ting? Er der ingen, der kan hjælpe os? Jamen, måske skal vi vende os til en af guderne. Der er jo mange guder i verden i dag, og det har der været altid. Måske er der en af dem, der kan hjælpe os. Måske skal vi henvende os til en af de forskellige trosamfund. Det har jeg gjort, for jeg ønsker sandheden. Jeg ønsker virkelig den rigtige, den sande forståelse af disse ting, og jeg håber, du har det på samme måde. Jeg har henvendt mig til den muslimske trosamfund her i Danmark. Jeg har stillet dem spørgsmålet, hvad med hensyn til klima? Jeg har ikke gået ind i nogen som helst andre former for tro eller opfattelse af tro eller lignende. Jeg har kun koncentreret mig om klimaet, fordi jeg ønsker at lave den her film om klimaet. Og derfor er det kun klimaspørgsmål, jeg har stillet over for muslimerne. Jeg har spurgt, har I en bog, en koran, har I en profet, eller har I nogen andre i jeres, inden for jeres tro, som kan fortælle noget virkelig rigtigt, noget som kan tåle en grundig undersøgelse, som jeg kan virkelig undersøge, om det er rigtigt eller forkert, angående klimaet? Nej, det har de ikke. Så henvender jeg mig på samme måde til hinduerne. Hinduerne har jo mange forskellige guder, og det skulle da være mærkeligt, hvis ikke de havde en gud, der også kunne tage sig af klimaet. Men her får jeg nøjagtigt samme svar som ved muslimerne. Nej, de har ingen gud eller profet, der kan fortælle om fremtiden. Hvad med buddhisterne? Har de en gud, der kan fortælle om fremtiden? Har de en gud, der kan fortælle om, hvordan det vil gå med klimaet? Hvad med katolikkerne? Har de en? Hvad med Jomfru Maria eller de forskellige helgener, som de nu engang har inden for katolikkerne? Er der nogen af dem, der kan fortælle om de forskellige ting, der skal ske med klimaet? Jeg har gået til protestanterne. Jeg har gået til mange, mange forskellige protestantiske trosamfund og stillet dem det samme spørgsmål. Jeg har ikke fundet en eneste af dem, til der kan komme med en troværdig grundlag. Til der kan komme med nogle troværdige ting angående klimaet, eller hvordan klimaet vil udvikle sig. Hvis jeg har stillet spørgsmål om nogle forskellige trospunkter og nogle andre ting, så har jeg sandsynligvis fået et helt andet svar, og måske også et troværdigt svar. Det skal jeg ikke kunne sige, men det er ikke det, jeg har været på jagt efter. Jeg har været på jagt efter sandheden angående klimaet. Og det er det, denne video, at du er ved at se nu, at den hedder Klimaet. Sandheden om klimaet. Og derfor er det sandheden om klimaet, jeg er på jagt efter. Bibelen er verdens ældste bog. Der er mange, der har prøvet på at begrave den.
Der er mange, der har tændt en fakkel for at prøve på at brænde den. Der er mange judasser, som har forrådt den. Altså, den kunne ikke forgå i ilden. Og selvom Judas og Peter har fornægtet den og forsøgt at gøre den til en upålidelig bog, jamen så har det alligevel ikke lykkes for dem. Der er mange demasser, som har svigtet Bibelens ord. Men alligevel, så er der Bibelen kommet uskadt igennem århundrede. Der er store lande, som har været før i tiden, som er nu forsvundet. De har ikke kunnet klare de mange ting, der er sket i århundredes løb. Bibelen, den har modstået alle angreb indtil nu. Verdensriger er gået til grunde. Byer er forsvundet. For eksempel Babylon, Persien og Grækenland og Rom, de er slet ikke det, som de var på et tidspunkt. Men Bibelen er stadigvæk den samme. Måske, jeg siger ikke, det er, jeg siger bare, måske kan vi i Bibelen finde sandheden om klimaet. Jeg ønsker at gå helt fordomsfrit, uden nogen som helst former for forudgående meninger eller lignende, ind i en meget, meget grundig undersøgelse af, om det her Bibelen er en mulighed. Angående klimaet. Jeg stiller ikke spørgsmål ved andre trospunkter, hverken af den ene eller den anden slags. Jeg har spurgt muslimerne, kan I hjælpe mig med hensyn til klimaet? Og spørgsmålet om det, nej. Jeg har spurgt hinduerne, kan I hjælpe mig? Og jeg har fået det samme svar, nej. Jeg har spurgt den katolske kirke, kan I hjælpe mig? Nej. Jeg har spurgt i de protestantiske trosamfund, mange forskellige protestantiske trosamfund, kan I hjælpe mig? Kan I hjælpe mig med at få et svar på klimaet, og hvad der vil ske med klimaet, og hvordan det vil ende alt sammen? Svaret er nej. De siger, de kan hjælpe mig med rigtig mange andre ting. Det siger både muslimerne og hinduisterne og buddhisterne og katolikkerne også. Det gør protestanterne også. De siger, de kan hjælpe mig med rigtig mange andre ting, men lige nøjagtigt med klimaet, og det er det, jeg er interesseret i. Nej, der kan de ikke hjælpe mig. Derfor så vil jeg gerne, at vi sammen, du og jeg, kan blive enige om, at vi udsætter Bibelen for en meget, meget grundig undersøgelse. Det er der mange, der har gjort før i tiden. Og det, jeg vil foreslå, at vi gør, det er, at vi gør lige som jøderne i Berøre. De var mere åbensindede. De var mere havde en større opmærksomhed, og de havde en større vilje til at kende sandheden end mange af de andre trosamfund og de mange af de andre menigheder rundt omkring. Uanset hvilket trosamfund du end tilhører, om det er en kristen, en protestantisk, eller en katolsk, eller en muslimsk, eller hinduistisk, eller hvad som helst, jeg ønsker, at du ligesom jeg skal tage en fuldstændig neutral, fordomsfrit undersøgelse af, lige som jøderne i Berøre de gjorde. De i dagvis studerede og undersøgte de skrifterne for at se, om det virkelig var sådan, som Paulus og Silas havde sagt. Det var det, som jøderne der i Berøre de gjorde. Og det er det, jeg ønsker, at du skal gøre. Det er det, jeg vil gøre. Og det vælger jeg, fordi at jeg ønsker sandheden. Og nu er det ved det, at jeg er måske lidt af en underlig person, fordi da jeg læste i Esajas 46. kapitel, så læste der her, for jeg er Gud, der er ingen anden. Jeg er Gud, der er ingen som jeg. Jamen altså, det virker lidt stødende på mig, for jeg tænkte, jamen det kan da ikke passe. Der er der mange andre guder. Muslimerne har deres Gud. Hinduerne har mange forskellige guder. Buddhisterne har deres Gud. Katolikkerne har også forskellige guder. Det har der, er der mange protestanter, der også har. Så det her, for jeg er Gud,
Der er ingen anden. Jamen, det var lidt underligt for mig at læse. Men så læser jeg lidt videre i det samme vers, eller i den efterfølgende vers, undskyld. Så står der, fra begyndelsen har jeg forkyndt fremtiden, i fortiden det, der endnu ikke var sket. Hvad er det dog, at denne Gud her, som er Bibelens Gud, hvad er det dog, han siger? Fra begyndelsen har jeg forkyndt fremtiden. I fortiden har jeg forkyndt det, der endnu ikke var sket. Jamen, kære ven, er du klar over, hvad det er for en udtalelse, at denne Gud her, han kommer med? En udtalelse, som ingen anden Gud nogensinde har kommet med, bare en lille sammenligning med det her. Hvis det virkelig er rigtigt, at denne Gud, vi taler om her, som har skrevet eller inspireret Esajas til at skrive de ting her, fra begyndelsen har jeg forkyndt fremtiden. I fortiden det, der endnu ikke er sket. Hvis det virkelig er rigtigt, jamen så har vi jo måske svaret på vores spørgsmål angående klimaet. Lad os prøve at se, hvad Esajas han siger andre steder. Det, der siger Herren, det var en meget, meget væsentlig ting, synes jeg. Det var det i hvert fald for mig. Meget, meget væsentlig. Det er, at det var ikke Esajas, der siger det. Og så er der en ting, jeg vil bede dig meget indtrængende om. Det er heller ikke mig, der siger de her ting til dig. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Det kommer fra Herren. Det er Herren, der siger det. Det, der siger Herren, jeg er den første, jeg er den sidste, der er ingen anden Gud end mig. Og så, jamen altså, ved du hvad? Det her, det er som om, han sætter os alle sammen stolen for døren. Han udfordrer lige fem frem alle andre guder. Både muslimernes gud, hinduernes guder, buddhisternes guder, katolikernes guder, mange protestanters guder. Han udfordrer dem alle sammen, og han siger, hvordan det skal gøres. De forskellige guder skal fortælle, hvad der skal ske, og hvad der kommer. Lad dem gøre det, så har vi en sikker prøve på, om det her det er pålideligt, om det er rigtigt. Lad os derfor gå til Bibelen. Lad os prøve at se, om den Gud, der kommer med en sådan udtalelse, om han virkelig har ret, at han er den eneste Gud, at han kan forudsige ting. Muslimernes Gud kunne ikke. Hinduernes Gud kunne ikke. Katolikernes Gud kunne ikke. For mange, mange år siden, jeg skal ikke lige kunne sige, hvor mange tusind år siden, men for nogle tusind år siden, der fik kong Nebukadnesar, kongen af Babylon, der fik han en drøm. Han kunne ikke huske, hvad han havde drømt, og det skete så det, at han sammenkalder sine vismænd og sine mirakelmager og sine himmelgranskere og så videre, og så stiller han dem spørgsmål. Hvad betyder det, jeg har drømt? Og så sagde de til ham, fortæl os, hvad du har drømt. Så skal vi nok fortælle dig, hvad det betyder. Nu kan du altså gå til verdenshistorien, og så kan du læse om de ting her. Du kan også gå til Bibelen, men det er ikke kun Bibelen, der omtaler kong Nebukadnesar og Babylonien og så videre. Det gør verdenshistorien også, så du kan også bare gå til historien. Så vil du også få de her ting at vide, at det foregik på den måde. Men Bibelen fortæller det også. Nu er det altså sådan, at jeg allerede på nuværende tidspunkt har fået mere tillid til Bibelen. Og det har jeg, fordi at hvis det virkelig er rigtigt, hvad jeg har læst flere steder, for eksempel Esajas, han sagde, at han var den eneste Gud, han kunne forudsige tingene, hvad der ikke er nogen andre guder, der har påstået, jamen så betyder det, at så synes jeg, at det her det er noget, vi skal se lidt nærmere på. Men her siger han, Nebukadnesar, han var en meget klog mand, han var en meget klog konge, så siger han til alle sine vismænd og besværgere og mirakelmager og så videre, så siger han til dem,
fortæl mig, hvad I har drømt. Hvis I kan fortælle det, så tror jeg også på, at I kan fortælle mig, hvad det betyder. Men det var der ingen af dem, der kunne. Men så siger, han så, at hvis ikke I kan fortælle mig, hvad jeg har drømt, så skal I dræbes alle sammen. Og det er jo klart, at når de fik livet, deres liv, det er jo på spil, jamen så gør de jo alt, hvad de kan for at finde en løsning. Og løsningen, den fandt de så i en mand, der hed Daniel, som var der i Babylonien. Og han var også i kongens tjeneste. Og så siger de til Daniel, de kendte godt Daniel, de kendte udmærket godt Daniel, men de vidste også, at han var meget anderledes end alle disse videnskabsmænd og vismænd og besværger og mirakelmager og himmelgransker osv. For de vidste, at Daniel han havde en anden Gud. Og så kommer de til Daniel, så siger de, Daniel, kan du ikke hjælpe os? Vi bliver dræbt, hvis ikke vi kan fortælle kongen, hvad han har drømt. Og Daniel han beder om foretræde for kong Nebukadnesar, og det får han. Og frem foran Nebukadnesar, så siger Daniel, den hemmelighed, som kongen spørger om, kan hverken vismænd, besværger, mirakelmager eller himmelgranskere fortælle kongen. Nej, det var der ingen, der kunne fortælle. Og det er jo nøjagtigt det, at vi har set i den første film, som jeg håber, du allerede har set. Der er ingen af de forskellige klimaforskere, der er ingen af de forskellige videnskabsmænd, der kan fortælle med hensyn til, hvorfor vi har de klimaproblemer, vi har, og hvordan det vil udvikle sig. Men så kommer Daniel med noget helt fantastisk. Han siger, men der er en Gud i himlen. Fantastisk. Vidunderligt, som kan åbenbare hemmeligheder. Jamen det er jo i 100% overensstemmelse med det, som vi lige har set Esajas, han siger. Daniel og Esajas er nøjagtigt på samme linje. De tjener den samme Gud, himlens Gud. De tjener den Gud, som har inspireret de forskellige til at skrive i den hellige Bibel. Og det er jo altså en fantastisk ting. Her i Esajas kapitel 41, så står der her, lad dem, altså de forskellige guder, de forskellige vismænd, lægge det frem, som de har, og fortælle os, hvad der kommer til at ske. Lad de forskellige klimaforskere, lad dem lægge det frem, de har. Og så lad dem fortælle, hvad der vil ske med klimaet i fremtiden. Som du har set og hørt på den første film, så er de meget, meget uenige. Så lægger mærke til også en anden ting, at klimaforskerne også tænker meget på, hvad vil der ske med klimaet. Og det er lige nok til det, som Gud, himlens Gud, den Gud, som har fortalt Esajas, hvad han skulle skrive her i det 41. kapitel, eller forkynder os, hvad der kommer. Fortæl, hvad der vil ske i fremtiden, så vi kan vide, at I er guder. Så vi kan vide, at I er pålidelige, at I er troværdige. Er det ikke en test, en prøve, som ingen mennesker kunne finde på at stille et andet menneske? Jeg har ikke hørt nogen sige til de forskellige klimaforskere, fortæl os, hvad der vil komme til at stå og ske i fremtiden med hensyn til klimaet, så vi kan vide, om du taler sandhed. Hvis man har sagt det til dem, så vil de i løbet af nogle ganske få år have vist sig, at de var løgnere alle sammen. Men her har vi en, som påstår, han udfordrer lige frem alle videnskabsfolk, alle klimaforskere og alle andre på det område her. Han siger, forkynd os, hvad der kommer. Fortæl os, hvad der vil ske, så vi kan vide, at I er troværdige. Hvilken Gud? Hvor fantastisk. Hvilken Gud? Han kan fortælle tingene forud. Han tør endda og udfordrer alle andre guder. Muslimernes Gud, hinduernes Gud, katolikernes Gud, protestanternes Gud. Han tør
udfordre dem alle ind fra en side af, uden nogen som helst former for undtagelser. Han stiller bare en betingelse, og jeg synes, det er en fantastisk betingelse. Han siger, forkynd forud, hvad der skal ske. Forkynd. Kom med nogle profetier. Kom med nogle ting, I har forudsagt. Lad os se på dem. Lad os se, om det, I har sagt, om det er rigtigt. Og så tænk på en anden ting. Det var den samme Gud, som var villig til at dø på Golgatas kors for dig og mig. Hvilken anden Gud har gjort det? Har muslimernes Gud, har han været villig til at gå i døden for muslimerne? Er der nogen af hinduernes guder, der har været villige til at gå i døden for hinduerne? Er der nogen af buddhisternes guder, der har været villige til at gå i døden for dem? Nej. Er der nogen af katolikernes, Jomfru Maria eller andre, som er gået i døden for at frelse katolikkerne? Nej. Og sådan kan vi stille spørgsmål ved alle andre trosamfund også. Men der er en Gud i himlen. En Gud, som er omtalt i Bibelen, som var villig til det. Han døde for din og min skyld. Nu er det, at han også påstår, at han kan forudsige fremtiden. Mirakler, som skete på Jesu tid, det kan være fup. Det vil jeg gerne give dig ret i. Jeg tror, at de var rigtige, for jeg synes, alt det, jeg har set indtil nu, alt det, jeg har læst om indtil nu i Bibelen, det har været rigtigt, det har været sandhed. Og derfor tror jeg også, at det her, det var sandhed. Men jeg vil godt erkende, og vi skal tage en meget, meget grundig og meget dybdegående undersøgelse af de ting her, og vi skal være meget kritiske. Og derfor vil jeg gerne medgive dig, at miraklerne, som der er omtalt i det nye testamente, og for den sags skyld også nogle af de mirakler, der er omtalt i det gamle testamente, det kan være fup. De helbredelser, som der er omtalt i Bibelen, det kan også være fup. Det kan også være rigtigt. Jeg tror, det var rigtigt, men altså, jeg vil godt medgive dig. Jeg vil godt gå med på at sige, de her ting, det er ikke noget, vi kan bevise. Det er ikke noget, vi kan sige med sikkerhed, om det var rigtigt eller forkert. Der er mange helbredere i dag. Der er mange, der påstår, at de kan helbrede. Og der er også mange, som mener, at de er blevet helbredt. Der er også nogen, som har været hos lægen, efter at de har været hos en helbreder, og har fået at vide, jamen du er blevet helbredt. En ting, de glemmer, det er at stille spørgsmål, hvor meget kostede det. Det kostede deres sjæl. Alle disse ting, helbredelser og mirakler, kan ikke efterprøves i dag. Men det kan profetierne. Profetierne kan afprøves og bevises, om de er falske eller sande. Andre beviser, de kan forfalkes. Andre beviser, de kan laves om, og der kan skrives til i protokollerne, der kan ændres på teksten, således at der kommer nøjagtigt det frem, som vi ønsker. Klimaforskerne, videnskabsmændene og så videre og så videre, de kan alle sammen komme med nogle teorier, nogle ting, som de er kommet frem til på grund af, at de kan få flere penge for det. Men det kan Bibelens forudsigelser ikke. De kan ikke forfalkes. Ruinerne står den dag i dag. Lad os se på nogle konkrete eksempler på disse ting. Lad os gå i dybden. Lad os for eksempel se på både Babylon og Tyrus. Det er to rigtig gode eksempler. Du kan læse om begge dele i en historiebog. Verdenshistorien skriver både om det store Babylonien og om Babylons hængende haver. De skriver også om Tyrus, om både det gamle og det nye Tyrus, og de fortæller også, hvordan at Babylon havde dobbelt mure. Det var en uindtagelig by. Jamen, den skulle kunne bestå i evig tid næsten, fordi den havde meget, meget tykke og uindtagelige mure. Og tænk på det store og stærke
Babylonien, jamen det var en verdensmagt uden lige. Hvor meget er der tilbage af det i dag? Bibelen forudsagde, at de ikke ville bestå. Hvad med Egypten? Egypten var engang en mægtig nation. Der byggede pyramider og mange, mange andre ting. Og hvor meget er der tilbage af mange af de ting i dag? Egypten består stadigvæk. Det har du fuldstændig ret i. Det kan Rom også. Men slet ikke i den størrelse, som de gjorde på et tidspunkt. I dag kan vi se på ruinerne. De er her stadig. Men fortæller alligevel ikke hele historien om det. Derfor vil jeg meget gerne, at du sammen med mig vil se på nogle eksempler, som jeg har taget frem her. Tyrus, Babylonien og Egypten. De tre eksempler vil jeg gerne, at vi skal se på den næste film. Og jeg vil sige til en ting til dig på forhånd. Vi vil foretage en meget, meget, meget grundig undersøgelse. Og jeg vil endda våge den påstand, at vi vil gå så grundigt til værks, at hvis at et land eller en organisation førte en person frem og forlangte det samme beviser, de samme kendsgerninger, som vi, som jeg, vil forlange i den næste film, så vil de blive indklaget for menneskerettighedsdomstolen. Men jeg vil også sige en anden ting til dig. Hvis det virkelig viser sig, at Bibelens Gud kan bestå denne prøve, så må du også, ligesom jeg, tro på, at det, at denne Gud kan sige om fremtiden og om klimaet, er rigtigt.